Hallo alle sammen. I dag er vi inde på Casio Pie igen. Og selvfølgelig, som altid når vi er spawn, så rører vi ned på FPS. Men det går nok. I dag er der rigtig mange på. Det er på grund af, at serveren den har været nede hele dagen. Og så er den lige sådan for et par minutter siden, så åbnede Orkel den igen. Og det var bare fedt, fordi altid ville jeg ikke kunne optage den her episode jo. Fordi der er sket et par ting, som jeg gerne vil snakke om. Og hvad? Congrats. Nå. Men det er selvfølgelig, jeg har vundet 50 subscribers. Og derfor skal vi også have en special. Og det kommer der. Og det er noget, jeg har sat mig for. Det var fordi, at jeg vil prøve, se om jeg kan gøre noget unikt. Men det synes jeg egentlig også lykkedes rigtig godt. Og det er nemlig, at jeg vil bygge, jeg ved ikke hvad det skal være, en ting-agtig ud af 50 forskellige blokke. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Jeg har ingen forventninger. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt. Og det er Kongsi. Og der er ikke noget deri. Så ja, det tænkte jeg, det kunne være sjovt at prøve. Og ja. Det er jeg sådan set rigtig, rigtig glad for. Og så vil jeg også gerne sige mange tak til jer, der er subscribet. Mange tak til jer, der ser mine videoer. Og tak fordi jeg støtter mig. Og der er bære. Så der er fest herinde. Og så her i går, så var jeg også inde lidt. Så kom jeg til at sige Bise, at jeg, om han havde set, om jeg havde set noget ved mit hus. Og det ved jeg jo så ikke helt, hvad der er lavet. Og det er sådan, det glæder jeg mig sådan lidt til at se. Hvorfor jeg er stadig på 30 fps. Det ved jeg ikke, men det går nok. Jeg har ingen idé. Eller jo, det har jeg faktisk, fordi han har sat postkasser rundt ved andres hus, fordi han har åbnet sådan af et posthusagtigt noget. Så jeg regner vel også ved, at det han gør med mig. Men jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad han har gjort. Så jeg vil tænke bare, at jeg lige vil se, hvad det er, han har lavet. Og nu lige ved han. Så lad os nu bare lige... Hvad er det her? Bise har fortryllet dine bukser, givet en kat og givet en lille bog. 50 subs. Åh, ja, man. Wow. Så er der. Hey, Kasper. Kaspers postkasse. Jeg har ikke engang fået noget. Hey Kasper. Åh, Bise. Og givet en lille bog. Hvis jeg tror, det er dine bukser. Hvad fanden har jeg lavet? Er det alt mit crap, der har givet mig en silk touch bog? Givet en kat. En kat, jeg kan ikke tænke. Nå, music disk. Fuck, og givet en lille bog. 50 subs. Ej, mange tak, Bise. Det kan jeg ikke sætte ord på. Det er rigtig sødt, det der. Jeg vil lige tjekke, om der... Kom lige til at tage lidt seeds, Kongsi. Det gør jeg. Men mange tak også for det, Kongsi. Det er bestemt sødt lige nok. Det er jo bare lækkert. Og han kom til at tage nogle seeds. Rigtig så måde, at jeg ikke giver noget, men det er jo... Det er bare fedt. Jeg kan altid få noget til at sige, så det kan jeg ikke forstå, hvorfor han ikke også bare lige hugget noget græs og sådan noget, mand. Mange tak for det, Kongsi. Og det gør ikke noget. De har ikke stjålet mit dirt, vel? Nej, det er godt. Men ja, det her... Lige nu, hvor jeg optager det her, der er det mandag. Og jeg ved ikke, om det næste klip, det er også kommer til at være i dag. Eller om det kommer til at være i morgen, på grund af, at jeg skal nemlig også snart... Eller, når den er lige nu, hvor jeg optager der, så skal jeg snart til fodbold. Og så er det ikke sikkert, at jeg kan nå at optage det. Men jeg kan... Her off camera, så begynder jeg at skabe sådan 50 forskellige blokke. Og så må jeg optage, når jeg er klar til det. Men ellers så, hvis der sker noget spændende i løbet af tiden, så vil jeg selvfølgelig recorde det og alt sådan noget. Og jeg har ikke fået nogen mail, så der er ikke sket noget rundt omkring. Så det er vel meget fedt. Så vi ses lige nu. Hej og velkommen tilbage.
fra den lille pause, vi havde der. Og det her skelet, det skal lige hurtigt dø. Ja, ja. Det tog mig faktisk ikke så lang tid. Jeg fandt bare en masse forskellige blokke rundt i mit kisterum og sådan noget. Og ja. Han skriver, ingen har tunet med, ja, okay, de snakker om alt muligt, fordi jeg også lige kom ind og sådan noget, men altså, det går nok. Og undskyld, hvis der er et baggrundsstøj, min computer lige begyndte at larme rigtig meget, så jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Men jeg prøver at sidde bare sådan en lille smule væk fra det, sådan det ikke er så højt. Og nu gør jeg noget Breum. Breums, okay, nu laver de alt muligt, jeg ved det ikke. Nå, men det her, kongesjæren var lige forbi, jeg ved ikke hvorfor han ville, hvis han troede bare ikke, jeg havde set det her. Og så fandt han nogle svampe, og så gjorde han det her, det synes jeg egentlig ser mega nice ud. Og så skal jeg nok ændre den der eller et eller andet. Og den der netoptag også, den larmer bare mega meget. Men her, det var det, jeg gav. Og så her udvalgte blokkene, vi skal bygge en eller anden ting med. Jeg har ingen idé, hvad. Det finder vi nok ud af. Og ellers må jeg bare smadre dem lidt, og sådan, så ser vi. Det bliver jo ikke til meget, det er jo kun 50 blokke. Så lige nu, der har jeg en idé om, vi går op på et af træerne, bygger et minihus, eller hvad det er. Måske bliver det uden tag, hvis vi ikke er nok. Eller så. Who knows? Så jeg vil lige tage et lille klip, og så vil jeg være klar at have fundet det sted, hvor det er, jeg skal bygge det. Og vi er klar. Jeg har fundet det sted, hvor jeg skal bygge det, og nu ser vi lige solopgangen her. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 personer inden. Vi er næsten alle kriser igen. Så tror jeg omkring, vi er alle, og der er en witch der. Og jeg kan bare, den her æderkop, der er et eller andet sted her. Jeg har ingen idé om, hvor den er. Den irriterer mig bare. Og der er du. Det var bare dumt, det der. Jeg er live. Du ved, jeg står og venter. Jeg er i live. Nå. Ups. Nå. Men her kan vi se Jangs hus. Den blå baron. Den blå baron. Derovre har jeg været nede og mine et eller andet sted. Og der er ti på. Hvad? No shit. Her har vi huset. Det der netoportal skal jeg have rykket ned. Og her skal vi simpelthen bygge det. Her er udvalgt af blokke. Selvfølgelig ikke de her to ting. Den skal faktisk også på. One flash. Det kan vi lige. Og vi kan lige tælle dem. For hvis jeg talte en forkert eller sådan, så er det altså bare pinligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jeg har talt fuldstændig forkert. Det er sådan lidt ikke så godt. Fail. Nå. Det var så min 50 subscribers special. Nej, det var det ikke. Jeg finder lige nogle flere blogge, så ja, det var godt nok trist, det der. Ja, jeg finder nogle flere blogge, og så ser vi, hvad det bliver til. Yes. Fordi jeg tænkte også, da jeg havde det nede ved kisten, så tænkte jeg også, men er det virkelig 50? Og så kører jeg til at sætte med i streamen. Ja. Så jeg vil lige skaffe nogle flere blokke, og så vil jeg mødes med jer heroppe. Ja. Nu skal vi så til at bygge huset. Jeg har fået skaffet... Den er den, der skal være. Jeg har fået skaffet resten af tingene. Vi kan da lige tælle. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 40... Nej, det er helt forkert, men... Okay, jeg tæller helt forkert, men der er i hvert fald 50 her. Det vil jeg godt ved med. Eller så kan I selv tælle. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 gange 1, 2, 3, 4, 5. 9 gange 5, det er 45. Plus 5, det er 50. Så ja. Nu skal vi til at bygge det. Og jeg tænker, at jeg bare vil lave en timelapse, fordi ellers vil det tage lidt tid. Og jeg ved godt, det kommer til at se pænt ud, men det er bare sådan, det er en slags special ting. Jeg har i hvert fald ikke set andre gøre det, og ham og han skal lige dø.
Nå, okay, det kunne han åbenbart ikke. Og sådan der. Sweet. Armor. Hvad er der? Wow, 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 wow. Nå. Men så vil jeg da lige lave en timelapse af det her. Hvor jeg bygger det. Og som jeg sagde før, det bliver ikke flot. Det er bare mest for sjov, sådan at jeg i hvert fald også kan få bygget. Og så må vi ellers se, hvordan det kommer til at gå. Så det er faktisk væk. Så lad os bygge. Og jeg har også lige siddet og talt alt igennem og sådan noget. Og da jeg talte sådan her før, så fik jeg det ikke til 50. Men da vi så selve klippet, så var der 50. Så det er godt. Og hvis der er noget, som I kan se, der er forkert, så skriv det i kommentaren. Og så skal jeg nok se, om jeg ikke kan fjerne det. Så bliver det nok til noget andet. Men jeg må sige, at sådan, jeg synes, det er meget kreativt af mig selv, at jeg sådan har fundet på det. Men det synes jeg faktisk. Shit. Det er bare sådan, det er min til 50 subscriber, og det, hvis nu vi siger, det her det er dig, og det her det er en anden, og det her det er en anden, det her det er en anden, det her det er en anden, så har jeg sådan hver jeres blog. Sådan det kan jeg, så er der en, der kan have Holy Dirt blog, ikke også? Jeg kan have sengen, og en, der kan have kagen, og det er altså bare lækkert. Og så vil jeg selvfølgelig lige lave sådan en vej, sådan, for eksempel herfra, og så ned til mit hus. Ja. Det var så min 50 subscriber special.
Og nu røg jeg ned på 30 fps igen. Det synes jeg ikke så godt om. Nå, det går nok. Jeg har ingen idé om, nu røg jeg på 60 igen, det var godt. Okay, men så det, jeg også gerne vil sige, nu hvor vi alligevel er her, og kigger ind i det der flotte hus, så vil jeg gerne sige, at jeg har fået et nyt banner, eller profilbillede. Og jeg håber da i hvert fald, I kan se det, når den her video er kommet op, fordi jeg havde nogle problemer i starten med at se, at det var uploadet. Men det er i hvert fald uploadet, tror jeg. Så jeg vil egentlig bare gerne sige, at I skal tjekke ham ud. Ham, der har lavet det, han hedder Suksau, eller Saksu Graphics. Lige nu, der kan jeg ikke huske det. Og det er et mega fedt profilbillede. Han har også lavet noget til Ockel og Jinx, der spiller ind på Casual Pie. Og det ser også bare fedt ud. Så skrev han om, han ikke også måtte lave banner. Det har jeg sagt, det må han gerne. Og så må jeg se, hvordan det kommer til at se ud. Men bare gå ind og kig på hans kanal. Det er så fedt lavet. Helt seriøst. Og jeg ved ikke, hvordan du kan få lavet banner eller sådan noget. Men jeg skrev til ham. Og så spurgte jeg. Hey, jeg har set, du har lavet banner til Ockel og Baron. / Jinx. Og så skrev jeg, hvis du også havde tid, så kunne det så også godt være, at du ville lave et til mig. Så skrev han jo så sådan lidt tilbage, ja, det vil jeg da gerne. Og jeg kan faktisk også godt lide nogle af dine videoer. Så det var meget godt. Så ventede jeg bare et stykke tid, og så kom det. Og det var helt vildt flot. Ja, yeah. Nu vil jeg lige se, hvor lang tid vi har tilbage i denne her episode. Og så vil jeg se, om vi kan nå noget mere. Så fandt ud af, lige om lidt, at vi stadigvæk havde en lille smule tid. Vi er oppe på de omkring 15 minutter, tror jeg, deromkring. Så jeg tænkte, at jeg ville egentlig bare lige snakke lidt. Hello, Ben. Jeg vil godt snakke lidt om UHC. Hvordan den sæson gik. Og hvad er det? Tillykke med 50 subs. Bise, du har allerede givet mig ting, men shit. Er det en fælde? Hvad han gjorde? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Hvad er det? Seriøst, Bise? Du er for gavmild, tænker jeg bare. Seriøst, hvad har du gjort? Har du bugget hele vejen ned til Bedrock? What? Er det bare sådan... Hvad er vi nede på? 17-16? What? Er det min det her? Eller har han menet derfor at få de diamonds? Det ved jeg ikke. Lad os nu så lige gå op igen. Hele vejen op. Hvorfor kan jeg have en kylling? Nå, ringer nu. Nej, ikke nu. Recorder lige sidste klip. Det er ikke 2 sek, altså 2 sek 1, ja, helt klart. 2 sekunder, 1 sekunder. Ja. Nej. Yes. Hvad kan der være så vigtigt? Nå. Men jeg vil lige op og tage de her diamonds, og så skal vi se, hvor mange diamonds jeg nu har. Fordi jeg tror jeg har 4 diamonds i min ender chest. De kan vi lige tjekke først. Eller de skal bare hugge dem. 1. Og jeg var lige bange for, at jeg ikke fik den der. Så det kunne jeg altså stoppe. Det der, det vil altså det blive. Det viser ikke også. Han er altså bare den mest... Han er ikke den mest venlige. Han er bare freaking venlig, altså. Jeg bliver snart nødt til at give ham en maskæver. Nu har jeg 4 diamonds her. Og nu har jeg... Ja, yeah, nu kan vi også tage ud og shoppe på et tidspunkt. Hvad, mand. Det bliver lækkert. Og det der, det var ikke godt. Jeg får helt vildt dårlige frames. Jeg tror, det er fordi Bear, han ringer til mig eller andet. Wow, nå. No. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Lige før med alt den lag og sådan noget, men det er vel også lidt lige meget nu. Fordi at jeg vil bare gerne sige mange tak for 50 subscribers. Jeg håber, I nåede den her lille Cash Fire special video, og vi kan se huset lige deroppe.
Og ja, jeg er bare glad for, at I har lyst til at se min video og se det, jeg bruger tid på. Ja. Yeah. Og så det er også bare, jeg synes også bare, det er sjovt at lave det her, og bare få nogen til at se det, det er bare endnu bedre, og skal jeg også gå ind og subscribe, hvis I altså har lyst, til alle de andre spillere på Cash Pie og dem, der er i min subbox, fordi de har virkelig også fortjent det. Men her til slutningen af videoen vil jeg bare gerne sige tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så giv et like, hvis du har lyst, subscribe og kommenter. Fordi det hjælper mig rigtig meget. Og så vil jeg også bare gerne sige, hvis du ikke kunne lide videoen, så giv den et dislike. Det er okay. Men så skriv jo ned i kommentaren, hvorfor. Hvad det er, jeg har gjort forkert. Hvad det er, jeg har gjort galt. Hvad skal gå bedre. Men mange tak, fordi I så denne video. Og vi ses næste gang. Adios.